den startede tilbage i 1987, der blev jeg forsanger i et band i Flensborg, et kirkeband, hvor vi tog ud og spillede en del i Sydslesvig primært. Og så fik jeg i 1990 lyst til at stille op i Se og Høres Amatør Grand Prix, som jo ikke findes mere, men det var datidens X-faktor, hvis man skal sige det sådan. Og der stillede jeg op i 1990 og kom videre til semifinalen. Og kunne mærke, at det der med nervøsitet og sceneskræk, det satte ligesom en bremseklods for, hvad jeg faktisk kunne på scenen. Så jeg valgte, at det var ikke noget for mig. Og lagde det hele på is. Tog sted fra min uddannelse og fik mig en karriere inden for indkøb og supply chain management. Og så fandt jeg jo så for 5 år siden sammen med Sten, min mand, nu. Og han er musiker, og på den måde har jeg fået musik ind i mit liv igen. Vi mødtes faktisk dengang i 1990 til det Grand Prix, fordi han var med i Sebak Band, som var husorkester. En ven, der hørte råbet kom, blev født af blæstens ånd. Da jeg havde indsunget og offentliggjort videoen til En Engel Som Dig, Kim Schwarzes sang, der sidder der en tekstforfatter, der hedder Kalle Sand, og har set den, og synes, at det udtryk, jeg havde i den sang, det var rigtig godt, og det var det, han ledte efter til min lille fugleven. Så Kalle Sand har skrevet den danske tekst til min lille fugleven, med musik af Bert Månsson, det er ham, der er komponist, han er svensk komponist. Og så har de bedt mig om at synge den danske version, så det er jeg faktisk rigtig stolt af, det er min debutsingle. Når fuglen breder sine vinger, små gyldne klokker klinger om kærlighed og tro. Jeg ved, at fuglen har sin ribbe, hvor stjerner spreder. Jeg boede på Støvn til 1,5 år, og før det boede jeg cirka 2,5 år i Køge. Og så er jeg tilflytter fra Flensborg. Født i Sønderborg oprindeligt. Så har jeg været i Flensborg, så har jeg været i England i 13,5 år. Tilbage til Flensborg igen, og nu bor jeg så her. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er en fantastisk lille hjørne. Ikke kun af Danmark, men af Europa, jeg er havnet i. Og næsten hver dag overrasket over, hvor smukt her. Jeg glæder sig over at køre langs med Stevnsvejen, når jeg skal ind videre til København på arbejde. Så jeg er rigtig glad for at være her. Når fuglen breder sine vinger, små gyldne klokker klinger om kærlighed og tro. Jeg ved, hvor stjerner spreder.